Hello? Hey. Hello, are you German? Nope. Okay, where are you from? From Denmark. Oh, okay. Yes! Oh my god. Oh my god. King Oh my god. Kong! Finally he came. Are you a YouTuber? I go to the monarch drops. Are you a YouTuber? Nope. I am. I'm filming something right now. Oh. Okay. It's my first time. How old are you? I'm 8, but my mom helped me to be a YouTuber. Oh man. A guy kills me with the ray gun. Please, please, no, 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 no. Man, bro. He's dead. I killed him. Yeah, yes. Oh shit! How is he so good with that? Okay, let's do it. Get some break, what you better do. I've been multiplied on my revenue. Told them I'm 2 steps ahead of you. The mission complete when I say it is. Don't hear too much, I was said to you. Okay, let's do it. It's me if I feel I won't take it. Then vote her for, but I'm a better do. Been a go, but it's some stuff I won't let her do. If I get to shooting this RPG, I need props like a stepper. Let's do it. They tried to get me with spike traps. They know I'm like that. Smooth like a criminal. If they try to bite, I'ma bite back. Then I just swipe that. I need residuals. But it's some stuff I won't let her do. If I get to shooting this RPG, I need props like a stepper. This the right one. I've been had it pinned on my schedule. I've been did my work like I'm said to do. He tried to front how we end up ahead of you. Okay, oh yeah. Moving all day, I got better do. And you only get that one up if I'm letting you. I did everything that I'm said. Din fede bøsse. Din fede bøsse. Din fede bøsse. Din fis. Din lille fis. Yo! Can you hear me? Can you hear me? What's up? Why are you screaming? No, I'm just with my friends. You're screaming. No, oh sorry. Did you hear? Did you hear? Did I hear? Oh shit, Howard. Did I hurt your ear? Almost. Almost. Yeah. Holy shit, man. Howard. What is your name? My name is Topper. Topper? Yeah, you can see it on my name. Where are you from? From Denmark. Are you from Denmark? Jeg er også fra Danmark. Hvad så? Jeg er også fra Danmark. Hej, hvad hedder du? Fra Ja. Kan du snakke dansk? Ja. Lad nu være, Chris. Hvad så? Ja, jeg vidste ikke, du var dansker.
Jeg vidste heller ikke, at du var dansker. Og hvorfor taler du så højt? Det vidste jeg ikke, altså. Det ved jeg ikke. Okay, hvor mange år er du? 8. 8? Mm. Jeg Okay. spillede, når jeg var 3. Holy shit. Du er virkelig sej. Og jeg er en YouTuber. Er du YouTuber? Jeps, jeg har selv lavet 3 videoer. Filmer du lige nu? Hvad? Filmer du YouTube lige nu? Ja. Du skal bare skrive Topper tegner Goku, så kommer der Jamen, 3. Jamen, tager du YouTube-videoer lige nu? Ja. Jeg er med i en YouTube-video. Ja. Hvad hedder din kanal? Vent, er du live lige nu? Hvad? Er du live? Jeg ved ikke, hvordan man bliver live. Det er min far, der hjælper mig med at filme. Nå. Hvad laver den? Den gider ikke. Ja, den gider ikke. Og sådan der. Hvad hedder du nu? Jeg kan ikke huske det. Jeg hedder Topper. Han hedder Topper. Hvad? Hedder du kun Topper? Ja. B. Topper Ben. B. Ikke P. Men Ja, jeg B. kan også- Nej, Topper B. Bare Topper. Bare skriv Topper. Bare skriv Topper. Topper. Men du skal, Var det Topper B? man skal skrive Topper tegner, eller Topper tegner, Jeg snakker ikke. Topper, nej, ja. Topper hvad? Topper tegner Goku. Det er det, Topper tegner Goku. Ja. Topper. Tegner. Topper tegner Goku, det er det, ja. Goku. Ja, så kommer der nogle film. 3. Han har lavet videoer, gå lige ind i dem. Og skal vi følge dig? Okay. Vi følger dig, okay? Fordi du er så sej. Jeg har kun 10 subscribers. Nå. Står man til Goku? Min ven spørger, hvordan man skriver til Goku. G-O-K. Eller bare G-U... Nej, G-O. Ja, min ven er... Han er ikke så god til at... Han er ordblind, så han kan ikke læse. Det er G-O... Ja, han ved det. Ja. Kom. Så skal man bare skåle. Hvor er han? Åh, shit. Ikke skide om Topper. Okay. Topper, jeg tror på... Shit. Hvis jeg opdager. Jeg tror en eller anden dag går du helt vildt viral. Og jeg tror på dig. Tak. Slut. Er der nogen, der skider? Ja, herover. Her. Og det siger han på væggen af... Ja. Siger han på væggen. Godt lavet, Topper. Fuck. Topper, du reddede mig, Topper. One pumped. Du reddede mig. Bare ramte ham i hovedet. Han kommer! Men jeg er lige nødt til noget. Jeg er lige nødt til at tage noget healing, okay? Okay. En medkit, jeg har en medkit. Okay, bare kom med den. Okay, tak. Bare kom her. Der. Sådan der. Tak. Stormen kommer, skynd dig. Ja, vi skal nok flygte. Stormen kommer. Vi Han går kommer nu, så. over til os, han kommer over til os. Nej, shit. Shit, løb, bare løb, Topper. Shit.
Bare løb. Ikke over til ham. Nej! Hvorfor er han så overpower? Hvordan vidste han, at vi var herovre? Vent lige. Fuck. Vent lige, jeg tror jeg tager det reboot. Men har I fundet min YouTube-account egentlig? Hvad? Har I fundet min YouTube-account? Nej, ikke nu. Okay. Gutter, har I fundet hans YouTube-account? Det ligner ligesom T. Det. Find ham lige. Jeg tegner tre ting. Og jeg siger ikke helt rigtig noget. Ja. Nå, så du laver ikke Fortnite-videoer? Ja, jeg tegner også nu lidt. Det her er den første Fortnite-video. Wow. Så du laver Fortnite-video lige nu? Yep. Fedt. Men det min baggrund på min YouTube-account, det er et T. Bare et T. Nå. Ligner det. Gutter, har I fundet dem? Og det er min mor, der har ædret på den. Nå, alle de følgere du har, er det dine venner? Nej. Det er bare nogle randoms. Om jeg ikke kender. Jeg har slet ikke noget at loot. 4 liv har du også. Måske kan du klare det. Hvis jeg dør en gang, Herbert. Nej. Det er fordi... Nå, men vi ses, Topper. Men hvorfor kan man ikke være din ven? Din ven, Herbert. Ja, okay, Hvad hedder du? Hvorfor Okay, han hedder Herbert BW, okay? Hvorfor kan man Okay. Han hedder Herbert BW, okay? Bare husk det. Den går ud nu. Herbert BW. Okay. Okay, let's do it. Get some break, what you better do. I've been multiplied on my revenue. Told them I'm 2 steps ahead of you. The mission complete when I say it is. Don't hear too much, I will shed you. Okay, let's do it. Han taler højt. Take it there, put a full, but I'm a better do. Hvad gør du her nu? Been a go, but it's just some stuff I won't Trykker du stop optagelse.